Godmorgen, goddag, goddag. Og velkommen til endnu en dag. Ej, det kan man ikke ringe på dag på dag. Vi skal til Herning på motorshowsmesse, sådan en årlig herretur. Og den tænker jeg, den skal I lige med på at prøve at opleve. Lige nu så skal vi møde os alle sammen hos vores kammerat Bigger. Og snaps. Og klokken er 8 om morgenen, og vi skal have snaps og underbær og potost eller potcase, som er sådan noget ost, der har ligget og syltet i alkohol. Så det bliver rigtig spændende. Det bliver en rigtig fed tur at følge med, fordi det er bare en masse gøjleri blandt drengene. Godmorgen. Hallo. Skal man tage skoene af her? Ja, hvis de er beskidte, må jeg det gøre. Okay. Hej, min auto. Godmorgen. Godmorgen. Åh, det er jeg. Hvor meget har du lavet min nu? Ja, jeg tror, at der er noget. Det er ikke regn. Kan du tælle til 9? Jeg har lavet mig længe. Skål. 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 God tur. Det er ligesom det der Anton, så jeg fik om mad. Det var sådan her, mor lavede den, da man var lille. Sådan her var også, du. Hvad siger du? Det passer. Det passer lige over til ens. Hvad kører vi med over regler på underværende? Men hvad vil du? Jamen det er vel bare et dråbe. Er det en dråbe nede på? Regler ved vundervær. Tøm den. Der må kun drøbe. Drøbe. En gang. Hvad ellers så skal man tage en til? Skål. I en mands rig er vi alle med. Hvor I hygger nu, hva'? Du plejer godt at kunne lide dem her. Bare lige så med, så er det jo lavet om til et drøb. Okay. Hvad kæft, du har sultet? Ikke en eneste. Åh, der var en. Men den er godkendt nu. Nu er vi afsted. Og ja, vi har jo simpelthen så mange af de her fucking sataner. Vi troede bare, vi skulle have et par stykker med. Så får jeg 5. Og vi har drukket dem. Vi fik simpelthen 5 per person. Selvfølgelig, chaufføren han drikker ikke. Jeg måtte ikke få. Nej, selvfølgelig, chaufføren drikker ikke. Nej. Masser af underbær, Så viser jeg dem også, fordi vi skal fandme ikke lyve. Masser af underbær. Men nu går turen til Jylland. Og højst sandsynligvis så er der cirka 6 stops undervejs. Så følg med. Okay, første stop. Lige når man kommer over broen. Nyborg. Rigtig god Circle K. Og nu skal vi have snaps. Sådan er det. Hver Circle K på vej over, så skal vi have snaps. Det er Chris' legendariske hjemmelavet. Hej! Yderdrupper, jeg sagde! Ja, jeg må også spille dig. Hjemmelavet snaps. Så er der til alle. I en Aalborg-flaske. Nej. Smager helvede stille. Hvad er datoen i dag, Thomas? Det ved jeg ikke. Det har jeg faktisk ikke sagt. Kan du sige, hvad den er? Det er den 3. februar. Er det 2024? Skål. Lige nok. Oj. Ingen spil, der dropper her. Hvad? Nej, det er kun en. Hvor er den der plan? Fuck, det er bedst at smage, mand. Vores marker er der ved at være. Hvad er han ved at tabe? Var det udstødning eller hvad? Det var dem, vi snakkede om den tidligere, at den hang lidt. Kom i gang! Så kører den. Så er vi kraft, du vil gå op til Ørne. Vi har lige fået lidt snaps igen. Og nu er vi fremme. Jeg skal lige og nu skal bare have gas. Og vi har fået vores luksusværelse. Og her der skal mig og Chris sove igen. Ej Mikkel! Det der er dejligt meget plads. Det kan du altså ikke. Prøv lige at dreje den, var det. Er han lignende, eller? Det gør han altså. Ja, så har vi fundet et sted at spise, og det første vi skal have, det er åbenbart Bailey. Fordi det var det eneste shot, vi kunne få. Ej. Nej, du har også. Hvad er klokken? Jamen, går også bare de sidste 11 eller sådan noget. Uuuh. Når vi har været derude. Jeg hører det. Det er rigtig lækker, vel? Men godt, du har taget skiftesøjne med. Nej, jeg har ikke noget, det er. Så er vi på vej ud til messe eller noget. Nu er vi nået ud til motorshowet. Ja, vi er lige kommet ind. Hvis I ikke har været her før, så er det i hvert fald værd at tage ud og se. Der er alt muligt, både biler, både
Cameron, tror jeg faktisk også, der er. Der er Drift, der er... Der er alt. Der er lige hvad hjertebegæret for en mand. Eller en kvinde med interesse for sådan noget her. Nemlig. Det der, det var bare lige et greb i lommen for sådan en guldsmed, som Chris der. Og hvis man er rigtig mand, så er man op i den her størrelse her. Det er altså luksusvogn. Okay. Mærkeligt nok, så messen i år, den består rigtig meget af motorcykler. Skal du til at have motorcykel igen, Lukas? Nej. Nej. Noget hissigt noget, sådan noget der. Men det skal vi alle sammen have i år, så. Okay, noget vi går og snakker lidt om, det er motorshowet i år. Det er ikke en skid med motor at gøre, det er kun elbiler. Det er spoleshow. Det er hvad? Det er spoleshow. Spoleshow. Spolemæs 2024. Jamen det er jo kun elbiler. Hele muligt vinder. Der er jo intet fedt at se. Det er jo personbiler. Det er slet ikke noget som helst, som det plejer at gøre, hvor der er store lækre Lamborghini'er, store Dodge Rams, alt det der bare blæser derud af. Det er der bare ikke skid af i år. Det er virkelig ærgerligt. Og her klokken 4, så skal vi ned og se noget motorcykelshow med en, der laver sådan noget motorcykelstunts. Han plejer vi at se hvert år. Det er meget fedt. Og så skal vi ud og se noget drift. Meget sjovt forlygter, det er bare klisterværker. Så frøs af, sådan set. Nu snakker vi. Bare noget, der lugter lidt af benzin herinde. Og så er der bare sådan en gammel, super skamsinket BMW her, mand. Det går helt galt ud. Mikkel han er rød i ambulance. Hvor er Mikkel, du kan sælge ud? Og så kan man slå søm i, lige inde ved siden af en Mercedes. Og så slår vi sømne ned, og så skal Peter, han skal tage det aller første slag. Så rammer jeg kraften med kanten. Sådan bare hop. Altså sådan, du, hvis I nogensinde har slået søm, hvor den bare sådan skyder lige ud til siden. Lige ind i en Mercedes. Nej, der blev bombe stil på en messen, mand. Fuck det. Hvor kæft, det så sjovt ud. Jeg har grinet i tiden af den der. De der Mercedes faktisk, de var sådan, ej. Og Peter, han siger, ej, det er fandme ked af. Og så, ja, ja. Så er der arbejde til resten, og står den sådan rigtig. Yes. Ej, det var fucked up det der. 120 kroner for et fucking horn. Det er billigt. Det er fucking godt. Nu er vi på vej op og se Supercross, og mærkeligt nok, så stiller vi os i tre forskellige køer, alle os drenge, og køber øl. Der er også øl der, der er øl her, og så vælger Peter fucking at købe. Hvor mange shots tager vi der? 50 fucking shots, mand. 1000 kroner. Kom med noget mad. Velkommen til boksen. Mikkel har startet livet med at spille næsten al vores øl. Det er dagen derpå. Mega fedt lige at støde ind i to subscribers, eller to følgere. Mega fedt Christian og mega fedt Kasper. Kæft, de var sjove, mand. Og tak for flygel. Nu skal vi ned her om morgenen, ikke også, Chris? Nå, for helvede. Vi skal ned her om morgenen nu. Og så skal vi bare hjem. Så skal vi hjem.
Det er noget af en sindssygt vaffel, det der. Det er godt, vi kører i to biler i hvert fald. Fordi man ved aldrig, hvornår de sidste fire personer de, vælger at komme ned til morgenmad. De er nok først hjemme klokken lort i eftermiddag. Jeg fandt mig også, der var en bølgepar. Der er jo brugsundvisen en derovre, jo. Så hvad hedder det? Jeg laver det der på, jeg ved jo meget, der sker jo. Så lukker jeg den, og så begynder den bare, jeg hører det ikke, det der, bare siger pip, pip. Og så står jeg bare sådan, skal den gøre sådan? De var sange, om og så kommer hende der derovre sådan, og lige vender den. Og så kommer hende der den over og siger, ja, ja, man læser ikke på, hvad der står jo. Nej, nej, nu kan jeg se, der står jo også vel om for os, for dansk. Så går turen her. Vi ses. Home sweet home. Vi takker af og slutter den her vlog her. Hvis I har set med hele vejen hertil, så skriv lige Herning ned i kommentarfeltet. Husk at like, subscribe, og så ses vi bare i den næste video. Vi ses.